Jeg deltager i konferencen her i dag, eller det har jeg gjort i mange år faktisk. Jeg synes, det er en af de bedste konferencer på dansk grund i forhold til opdatering på det IT-retlige område. Plus det er et tilbagevendende netværk, som man kan pleje og dyrke og gode forbindelser. Så jeg kommer igen næste år også.